simpelthen ikke et øje tør. Jeg hedder Morten Hansen. Jeg arbejder med store erhvervskunder, primært på Fyn. Jeg har arbejdet i telekommunikationsbranchen i 10 år og har været med til at hjælpe kunderne med at få den mest optimale løsning, der matcher deres behov. Oj. Nej! Skide godt. Når jeg ikke er ude at arbejde, så er jeg ude og spille golf. Og der handler det jo meget om præcision, og det handler om at se de lange træk og de udfordringer, der ligger forude. Det er den. En god dag på jobbet, det er, når jeg sammen med kunden finder en løsning, der matcher deres behov, både nu og i fremtiden. Det betyder meget for mig at gå sammen med kunden hele vejen, så vi sammen rammer plet i forhold til kundens behov. Yes!